Velkommen til Diablo Update. Det er blevet tid til et kig på dagens vigtigste historier fra det sydfynske område. En ny politisk liste kan være på vej forud for kommunalvalget på Langeland. Og så er 20 nye arbejdspladser på vej til Sydfyn, når rederiet Færgen flytter fra Bornholm til Svendborg. Hør mere om lidt. Først skal det handle om de såkaldte særtilskudspuljer til vanskeligt stillede kommuner, som igen sender millioner af kroner til sydfynske kommuner. Økonomi- og Indrigsministeriet har netop fordelt de såkaldte særtilskudspuljer, som går til vanskeligt stillede kommuner forud for budgetlægningen for 2018. I alt 35 kommuner får tilskud, og også i år bliver Sydfyn tilgodeset med henholdsvis 9 millioner kroner til Svendborg Kommune og 4 millioner til Ærø Kommune. Derudover fortsætter udviklingspartnerskabet mellem ministeriet og Langeland Kommune, der i 2018 får 35 millioner kroner ud af aftalen. Samtidig har 50 kommuner fået låneadgang på samlet 1,35 milliarder kroner, hvoraf Svendborg har søgt og fået mulighed for at låne 28 millioner kroner til at styrke likviditeten, samt 5 millioner kroner til anlæg. Ærø Kommune kan låne 9 millioner til investeringer på borgernære områder, og Faaborg Midtfyn Kommune har fået tilsagn om lån på 1 million kroner til effektiviseringsprojekter. En ny politisk liste kan være på vej på stemmesedlen ved kommunalvalget i Langeland Kommune den 21. november. Ifølge Øboen har den tidligere kommunalvalgskandidat for Alternativet på Langeland, Frank Lundstrøm, brudt med partiet på grund af uoverensstemmelser om hans rolle som kandidat for Alternativet. Nu vil han i stedet stå på egne politiske ben og har planer om at stifte lokallisten Langeland. Frank Lundstrøm vil i løbet af den kommende uge være klar med et valgprogram for lokallisten Langeland. Det her er Diablo Update med dagens sydfynske overblik. Husk, du også kan følge nyhederne dagen igennem i radioen på Radio Diablo. Nu fortsætter vi med dagens øvrige historier. Faaborg Midtfyn Kommune har de seneste år været igennem store forandringer i organisationen, og det har givet anledning til uro blandt en del medarbejdere. Men uroen har ikke været værre, end hvad man kunne forvente ved så store forandringer, konstaterer en netop afsluttet trivselsundersøgelse i kommunen ifølge Fyns Amtsavis. Kommunalbestyrelsen besluttede for 2 måneder siden at få undersøgt trivslen blandt medarbejderne, og det er interviews med knap 200 af de 3500 ansatte i kommunen, der ligger til grund for konklusionen i undersøgelsen, der er lavet af konsulentfirmaet Musman. Både næstformand i kommunens hovedudvalg, Vivian Edelborg, og borgmester Christian Thygesen glæder sig over undersøgelsens resultat, og begge er også enige i konsulentfirmaets anbefaling om, at der er behov for at styrke den interne kommunikation i kommunen. Rederiet Færgen, der blandt andet står for færgeruterne Spodsbjerg-Tårs og Bøjden Fyns Hav, flytter til foråret sit hovedkvarter og dermed omkring 20 arbejdspladser fra Bornholm til Svendborg. Det har i nogen tid været kendt, at færgen vil flytte til Sydfyn, da rederiet fra næste år ikke længere skal stå for færgesejladsen til og fra Bornholm. Forskellige placeringer har været i spil, blandt andet Spodsbjerg, hvor rederiet i forvejen har lokaler. Men valget er faldet på Svendborg, blandt andet fordi der er gode muligheder for rekruttering af medarbejdere med de rette maritime kompetencer, forklarer færgens administrerende direktør John Sten Mikkelsen til magasinet Søfart. Sydfynboerne trodsede det kedelige vejr i går aftes og mødte talstærkt op ved uddelingen af årets Svendpriser på torvet i Svendborg. Her kunne publikum blandt andet se filmen Underverden løbe med prisen som årets bedste danske film, og nærmest som en fast tradition var det Nikolaj Likås, der blev kåret som årets bedste mandlige skuespiller for sin hovedrolle i dramaet Du forsvinder. Han indledte sin takketale via videolink med at undskylde, at han ikke kunne holde sit løfte fra tidligere om at komme til Svendborg og modtage prisen personligt. En lang række skuespillere og andre kendisser havde dog fundet vej til Svendprisens røde løber, blandt andre skuespillerne Søren Malling, Carsten Bjørnlund og Julie Ølgaard, samt komiker Mick Øgendahl, musiker Søren Rasted og alt mulig mand Jim Lyngvild. Det var Diablo Update med dagens sydfynske overblik. Husk, du kan deltage i debatten og give din mening til kende på vores Facebook-side Hele Sydfyns Radio.